Nu skal I møde et sæt tvillinger, der har et fælles mål, selvom de faktisk er meget forskellige. Peter Mondrup her, han går nemlig efter at blive den allerførste spastiker i Europa, der får en Ironman-medalje. Det gør han sammen med sin bror Sten Mondrup, når de på søndag deltager i Ironman Copenhagen. Sten og Peter, velkommen til jer begge to. Tak. Fortæl mig lige allerførst, hvorfor har I sat jer for overhovedet at kaste jer ud i sådan et projekt her? Det har vi gjort for at sætte lidt fokus på, selvom du sidder i kørestol, handicappede, andre fysiske vanker osv., så har du stadigvæk de samme drømme og idéer, så vel os andre. Så for at være et godt bevis og inspirere andre, og så have det sjovt. Hvordan fik I overhovedet idéen til det? For 5 år siden, tror jeg, der så jeg en video med en far og en søn, Tim Højt. Og den har jeg set 400 gange, tror jeg, siden der. Lad os prøve at vise seerne bare en lille smule af et hav af de film, der ligger på nettet af en far og en søn, som altså startede for 37 år siden. 37 år siden, ja. Og har indtil nu løbet næsten 1100 forskellige løb sammen. Blandt andet 6 hele Ironmans. Jeg tror, billederne her er faktisk fra et af de stævner, hvor han bærer sin søn fra gummibåden og hen til en sådan specielt fremstillet cykel, de har, hvor de så kører afsted. Og senere jo altså løber i en vogn, der ligner jeres her. Ja. Hvorfor fandt du det så inspirerende? Jamen, han minder jo 98% om Peter. Ja. Og hvilken tvillingbror vil ikke... Altså, det er min allerstørste drøm. Det tror jeg, der at kunne give ham den oplevelse. Ja. Jeg fik jo trods alt, hvad der hedder førlighed. Han har fået hovedet. Ja. Så prøver vi at slå det sammen, og så se, hvad der sker. Peter, hvad tænkte du første gang, Sten han foreslog, at hey, vi skal da løbe et maraton? Jeg blev naturligvis meget overrasket. Min umiddelbare første reaktion var, at han er da sindssyg. Men det lykkedes jo. Det var fedt at kan få sådan nogle oplevelser, som... Og vi kan jo prøve at se et klip fra dig, hvor du faktisk bliver rigtig overrasket, fordi du vidste jo slet ikke, at Sten han havde planlagt det, og det havde han sådan gjort i hemmelighed. Og på et tidspunkt, så kommer han og viser dig noget. Det skal vi lige prøve at se. Det er stolen, Peter. Den er bestilt. Der må være op at tage de mål til den der slags sele, vi skal have. Det var til stolen. Ja, det var. Ja, det virker i hvert fald, som om du blev glad, da du så den der fremragende racerkørestol, eller hvad man nu skal sige. Racerstol måske bare. Hvad betyder det for dig at kunne gøre det her sammen med din bror? Det betyder for mig, at man så meget som muligt, selvom jeg er handicappet, kan være på lige på med andre. Altså, selvom man faktisk bare for en tid, at man har set en kørsel i 33 år. Nej, det må være en fantastisk oplevelse. Og nu ser vi jo så stolen her. Og den har du været ude og træne med, Sten. Det er jo faktisk første gang for dig på søndag, at du skal løbe en maraton. I skal jo ikke gennemføre hele Ironman. I skal løbe ligesom det sidste ben, kan man sige, maratonløbet til sidst. Ja, men det er første gang, du løber den distance? Ja. Har du trænet meget? Jeg har googlet det. Og, jo, det har jeg. Jeg har trænet... jeg har selvfølgelig trænet en del, Peter og jeg. Ja. Men jeg har også brugt mange timer på trænings løbebåndet. Ja. Altså jeg vil sige, at løbe med Peter, det er jo 70 kilo ekstra. Ja. Så, ja. Men det svarer lidt til at tage en stigning på et løbebånd på omkring 5-6 grader, tror jeg. Så er det bare derudad. Ja. Men vil det også være en hjælp for dig? Altså hvis du nu når ud på de der famøse 30-35 kilometer, og det hele det er sortner og sådan noget, altså er der så trods alt også en motivation i det? Det er jo den største motivation, der sidder lige foran mig. Ja, uanset hvad, så ved jeg jo, at hvis han kunne, så ville han jo gøre det samme. Så der er ikke noget, der hedder stop. Der er ikke noget, der hedder forsøg at gennemføre. Det er fedt. Peter, du skal jo bare sidde der under hele løbet. Hvad bliver din vigtigste funktion? Min vigtigste funktion
til at spille og motivere, at når det bliver svært, så bliver min funktion at holde humøret og bremse at tage de sidste par kilometer. Præcis. Få dem til at tage sig lidt sammen, ikke? Ja. Præcis. Som vi jo lige sagde indledningsvis, så har vi fået inspiration fra det her amerikanske en far og søn, som har løbet nu næsten 1100 løb sammen. Og det får mig jo så til at spørge, hvad byder fremtiden så på? I mangler så 1099. Ja, man skal starte et sted jo. Ja. Altså, fremtiden, jamen, at komme ud og være synlig så mange steder som muligt. At tage så mange løb som muligt. Nu har vi lige købt en pusle kajak, så nu kan vi også komme ud og svømme. Hvis vi får bygget en cykel på et tidspunkt, så skal jeg ikke kunne sige, hvad der sker, men det... Så kun at du skal love noget, så kan man sige til Ironman næste år, så kunne det være, I lavede hele distancen. Ja, vi stiller op og tog den hele, ja. Det Ved du hvad? skulle være det. Det vil vi krydse fingre for, at det kunne lade sig gøre for jer. I skal i hvert fald have alt muligt held og lykke på søndag, og tak fordi I havde lyst til at komme og fortælle om det. Tusind tak.